Ved du, hvad det er? Med noget musik, som vi plejer, fordi der døde jeg. Tak for i dag, og på gensyn i næste gang, der er... Og jeg vil hellere sørge for mænd og de 8 prøver. Det ved vi, men nu skal vi se musik. Sådan skal det være, det kan det være.